Sandbjerg Gods i Sønderjylland er der langt til nærmeste nabo. Derfor er det historiske gods mellem Alsund og Møllesøen lidt nord for Sønderborg den perfekte ramme om møder, kurser og konferencer, hvor den uforstyrrede fordybelse er i højsædet. Sandbjerg Gods har siden 1954 hørt under Aarhus Universitet og fungerer i dag som kursusejendom for universitetet og andre virksomheder og organisationer. Godset byder på 6 moderne mødelokaler og auditorier med op til 140 pladser. Der er 7 mindre grupperum, 74 værelser med 105 sengepladser og ikke mindst spisestedet Magasinet med plads til 100 gæster. Det er blot tal. Om aftenen, når naturen går til ro, falder magien over Sandbjerg. Gæsterne får udleveret nøglerne til godset og kan frit slå sig ned i palæets historiske stuer og hyggelige kanapper og salonger. Til godset hører også en stor park og en bøgeskov, der breder sig langs Alsund. Den 7 km lange Nydamsti begynder og slutter ved godset. Undervejs i skoven er der stadig spor fra krigen i 1864. Og selvom Sandbjerg Gods altså ligger fjern fra den nærmeste forstyrrelse, er der blot 10 km til lufthavnen i Sønderborg og under 6 km til byens togstation. Sandbjerg Gods. Vi huser fordybelsen.